my god, den her kan ikke slukkes. Prøv at se, når jeg puster. Så du det? Fuck, mand. Hvordan slukker jeg den? Vinnie, jeg prøver lige at slukke den. Wow, den kan ikke slukkes. Jeg tror lige, jeg tager noget vand. Okay, jeg må tage at puste rigtig kraftigt, så pas på. Oh my god, den har brændt mit... Okay, måske det er ikke en god idé. Så bliver det i og smash. Oh my god, den lever stadig. Jeg tror heller, jeg må tage noget vand. Det virker slet ikke. Oh my god.